der er nogle giftstoffer i, og nogle ting, altså, for at holde alger væk og så videre. Men hvad fanden der ellers er i Mali, det ved jeg kraftigt, men ikke skidt. Det er smed. Så jeg spurgte, hvad... Jeg er af... Hvor skulle vide det, Fritz? Altså, du ved det ikke selv, vel? Hvorfor helvede skulle jeg så vide det? Jeg er sgu da ikke maler. Jeg bliver det heller aldrig. Det er fint nok at bundsmøre og den stil, men andre former for maling, det er kraftigt, man kan gøre. Det er derfor, der opstår et fag, der hedder maler. Det er for, at de skal have noget at lave. Og jeg skal være fri for det. Det er sådan set nogenlunde, hvad det går ud på.